Hej, what the fucker? Mange af jer har skrevet, at jeg skal lave en video om Momo. Og jeg forstår godt, hvorfor. Momo er en dukke med kæmpe store øjne, som formentlig skulle stamme fra Asien. En myte går ud på, at dukken har overnaturlige evner, og at hun kan finde på at hjemsøge en. Det er blevet en af de største internetmysterier, og Momo har spredt sig til flere sociale medier, inklusive WhatsApp, Facebook og YouTube. Den har også været forbundet med andre former for creepypasta, såsom Slenderman og Bluebell. Men okay, er der mere til myten, eller er det bare endnu en creepypasta? Lad os undersøge det sammen. For at forstå, hvordan Momo er blevet et verdenskendt internetmysterie, så skal vi først undersøge, hvordan det hele startede. Internetmysteriet om Momo begyndte først at sprede sig i Spanien, og det var først på Facebook, videoerne blev uploadet, og de var alle sammen på spansk. Efter et stykke tid blev videoerne lavet på engelsk, og de blev også delt overalt på internettet. Det er her Momo Challenge kommer ind i billedet. Det går ud på, at folk bliver udfordret til at kommunikere med et ukendt nummer på WhatsApp. For nogle telefonnumre er forbundet til Momo, og mange mennesker hævder, at hvis du prøver at ringe til hende på appen WhatsApp, så vil hun svare. Profilbilledet, der bruges af Momo på appen, er et billede af en kvinde med kæmpe store øjne og langt sort hår. Fænomenet Momo Challenge går ud på, at børn og unge kontakter nogen, der udgiver sig for at være dukken Momo. Personen bag Momos telefonnumre kan f.eks. finde på at sende voldelige billeder, efterfulgt af trusler. Men kun hvis man nægter at følge spillets ordre. Det skal også lige siges, at nogle mennesker har prøvet at ringe til hende, men uden svar. Dog er der mange, der er skeptisk overfor fænomenet. Efter en del research, så er der ingen rapporter, der tyder på, at Momo rent faktisk eksisterer. Det tyder meget på, at det er et hoax, og at nogle mennesker prøver at udgive sig for at være Momo. Derfor er det også en god idé at blokere og slette nummeret, hvis du selv bliver kontaktet. Så er spørgsmålet bare, hvor stammer dukken fra, og hvem har bygget den? Momo er et skulptur, som hedder Mother Bird, og er lavet i Japan af en kunstner ved navn Link Factory. Det her billede er et ægte billede af skulpturet, som ofte bliver udstillet og vist på et museum i Tokyo. Hverken firmaet eller kunstneren har noget at gøre med Momo Challenge. Forskere og eksperter har undersøgt sagen, og det har vist sig, at Momo er en form for afpresning, som bliver brugt af kriminelle til at stjæle data, og hvor de prøver at afpresse folk på internettet. Især børn er deres målgruppe. Momo er efter sigende også blevet et fænomen i Danmark, Argentina, USA, Tyskland og Indien. Og politiet opfordrer børn og deres forældre til at blokere nummeret og slette det, og at man skal lade være med at prøve at tage kontakt til numrene. Især fordi Momo Challenge kan få børn og unge til at gøre skade på sig selv eller andre. Det har også ført til enormt meget kritik af kunstneren, men man kan næsten ikke gøre så meget nu, for det er blevet til en af de største internetfænomen i dag, som har spredt sig over forskellige steder, herunder Twitter, Snapchat og YouTube. På en måde kan Momo sammenlignes med Slenderman og Bluebell. De to creepypastas har mange ting til fælles. Slenderman opstod på nettet i 2009, hvor figuren følger efter børn og kidnapper dem. I 2016 hittede også fænomenet Bluebell på sociale medier, hvor man skulle igennem en række udfordringer over 50 dage. Hvorfor tror du, Momo er blevet så populært? Læg dit svar i kommentarfeltet, og tak fordi du så med.